Ja, det er en nyklassicistisk billede af Sokrates, som sidder i fængslet og skal til at drikke skarntydesaft. Så jeg kommer til at tænke på både den der interesse for fortidens historier, for en genopdagelse i Europa af vores fortid og prøve at reflektere over den. Og så tænker jeg også meget på den situation, der er, at vi har den her filosof, som bliver dømt af sin samtid i Athen. Og hvordan vi som mennesker har sådan en historie om, at de kloge og de bedste, dem offrer vi ligesom, fordi at samfundet, det skal kunne fungere. Fordi han var sådan en person, som stillede alt for mange spørgsmål, og dem kunne vi ikke besvare, og de pegede hele tiden ud af samfundets normer. Har vi det rigtige samfund? Og derfor måtte han ligesom blive offret, og han måtte drikke det her gift. Og det gjorde han også, for han forstod også måske sin rolle som en, der stillede de forkerte spørgsmål, og forstod godt måske, at han skulle dø. Og samtidig så er det også sådan et parallel til vores sådan Jesus-historie. Jesus, der bliver offret på korset. Det er de bedste, der skal dø for vores andres synder. Der er sådan lidt af en parallel i den historie. Og så tænker jeg også meget på den der maler, der står her i 1700-tallet og har den der interesse for historiske, og skal prøve at genopleve de gamle dyder, de gamle historier, for at vi som nutidsmennesker her i 1700-tallet skal forholde os til vores egen historie og til vores egne dårskab og til både de gode sider og de dårlige sider af den historie, vi har.